Carsten. Goddag, det er Jens Aagaard fra Carpark. Goddag. Jeg ringer til dig, fordi vi har et udstående hos dig, som du til synligheden har valgt at ignorere. Okay. Du har fået en parkeringsbøde i februar. Det er noget siden, ja. Ja, den har du ikke betalt. Nej. Vi har sendt forskellige rykkere til dig, og det seneste tal, jeg har set, er, at bøden med rykker og rykkergebyr er løbet i 1360 kroner. Det kan... Er den oppe i det? Ja. Det kan godt være. Hvorfor har du valgt at ignorere den? Jamen, det har jeg af den simple grund, at jeg holdt ved Burger King på deres parkeringsplads. Så da jeg kommer ud 3 minutter efter, så har jeg fået en bøde. Det har været mere end 3 minutter efter. Det tager det ikke. Du har parkeret ulovligt. Jeg skal høre, hvordan har du fået fat i dit telefonnummer her? Det ved jeg faktisk ikke. Det er min sekretær, der har fundet. Hun er god til sådan noget. Nej, for jeg har hemmeligt nummer. Okay, men det ved jeg faktisk ikke. Så der er sket et eller andet der, som ikke skal ske. Anfægter du tidspunktet? Nej, det anfægter jeg overhovedet ikke. Jeg anfægter, at jeg får en bøde for at holde på Burger Kings parkeringsplads. Du har jo ikke sagt noget til os. Nej, hvordan skal jeg gøre det? Du vælger at være tavs som graven i den tro, at vi er så dumme, at vi dropper vores krav. Det er egentlig dumme, I lever af det her, ikke? Altså folk, der bare ignorerer, det pisser mig i den grad af. Ja, hvad vil du fortælle mig nu så? Altså jeg har tidligere arbejdet som parkeringsvagt ved det offentlige, og der er sgu da respekt i det mindste. Bare fordi man er i et privat firma, så er folk bare skidelig glade. Jamen hvad er det så, du vil fortælle mig? Det jeg fortæller, at nu kommer der nye boller på sukken, kammerat. Der er kommet en ny parkeringsvagt til byen, og vi har tænkt os, at nu skal der indgydes noget respekt. Så folk de tænker sig 2 gange, før de lader være med at betale. Ja. Så derfor så har vi bestemt, at det er på tide, at der skal statueres et par eksempler. Og der har I så valgt mig? Ja. Din regning, den er fra februar. Den er 8 måneder gammel. Det er 8 måneder og 5 dage gammel. Og vi har sendt 5 rykkere, og senest for en lille måned siden har vi sendt dig en stævning og en tilsigelse til at møde i retten. Hvor siger du, at du har sendt den? Den har vi sendt for en lille måned siden. Jeg har ikke fået noget som helst. De sidste 3 måneder har jeg ikke hørt fra jer. Ja. Det er korrekt. Jeg nægter ikke, at jeg har modtaget nogle bøder, men jeg har ikke fået nogen stævning. Nej. Og jeg har ikke hørt noget fra jer i... Det er jeg ret sikker på, det er sandt. Vi skal i ret med det her, og den eneste måde, du kan stoppe den her retssag på, det er, og det vil jeg sådan set i princippet helst have, at du ikke gør, fordi jeg har tænkt mig at sagsøge dig i din lille orm, så du ikke har så meget som en skjort tilbage på din ryg. Hallo? Jeg skal lige have dit navn igen, og hvor du ringer fra. Jeg ringer fra Carpark, Jens Aagaard. Den eneste måde, du kan stoppe den her retssag på, det er, at du stiller her på mit kontor i Odense inden for 2 timer med 1360 kroner. Og du ringer fra Carpark? Ja. Hvem er din forsatte? Min forsatte? Du skal ikke komme med sådan en tone over for mig. Kan du stille her på mit kontor inden for 2 timer og betale den her regning? Nej. Og det er slet ikke lyst til med den tone, du lægger for dagen der. Vi er enige om, det er dig, der parkerer ulovligt, og det er dig, der Vi er enige om, at der er allerede 3 ting her, som du overtrådt, ikke? Du skider fuldstændig stort og flot på, at vi sender dig en rykker. Vi er enige om, at du har overtrådt 3 ting allerede nu, ikke? Nej, hvad dog? For det første, så har du fået et nummer, som er privat, som er hemmeligt. For det andet, så påstår du, at jeg har fået en stævning, som jeg ikke har. Og for det tredje, så bruger du en tone, som jeres firma garanteret slet ikke står inde for. Nu begynder du snart at græde. Nej, det gør jeg ikke. Nej. Men sådan en tone der, sådan en skal man ikke lægge for dagen for mig, så bliver jeg sgu sur. Du kan bare sige det stille og roligt, og så kan du prøve at argumentere ordentligt, i stedet for at sige et lille ord med sådan noget der. Du betaler... Det er vel, du tror mig med vold, er det ikke det? Det kan jeg godt sige dig. Hvis ikke du snart lige får... For at jeg skal kunne forholde mig til det, du siger, så er der nødt til at have modtaget det post, du snakker om. Jamen, vil du nægte at sige, at du har fået en bøde fra os? Vil du nægte at sige, at du har fået adskillige rykker fra os? Jeg nægter ikke, at jeg har fået en bøde. Jeg nægter heller ikke, at jeg har fået en rykker. Men jeg har ikke fået nogen stævning. Og du har ikke noget papir, hvor der står, at jeg har modtaget en stævning. Hvis ikke du stiller på mit kontor inden for 2 timer, så vil jeg gøre det til min personlige mission her i livet og gøre din tilværelse så sur, som jeg overhovedet kan. Hvem skal jeg snakke med inden for Carpark? Jeg vil slet snakke mere med dig. Jeg vil følge dig og give dig så mange parkeringsbøder, bare du sænker farten i en gade, hvor der er standsning forbudt. Du har slet ikke beføjelse til at tale sådan. Og jeg har også... Er det Carpark? Kan jeg ikke få et nummer, så jeg kan snakke med en anden ind? Nej, du kan da ikke. Du kan snakke med mig. Jeg vil ikke snakke med dig. Jeg synes, du er ganske ubehagelig at snakke med. Og jeg har din nye adresse, så jeg vil også tænke mig at gennemgå de seneste kuponhæfter og tilmelde dig alle mulige bogklubber og bestille en masse varer, så du bliver bombarderet fra alle mulige sider. Hvad nummer kan jeg træffe dig på? Du kan ikke træffe mig. Jeg kan træffe dig. Hvad nummer telefonnummer, jeg må kunne få fat i dig? Nej, fordi det er mig, der ringer til dig. Okay. Du ringer ikke til mig. Og jeg ringer til dig på alle tidspunkter af døgnet fra nu af at terrorisere dig, indtil du betaler den her regning. Okay. Og starten er allerede nu. Så må vi så lige have noget medhør på næste gang, vi snakker sammen, fordi det her, det kan jeg slet ikke tage alvorligt. Jamen, vi kunne sende det ud i radioen, for eksempel. Hvad adresse er du på? Jeg er på Klargade 7. Ja. Altså, vi kunne sende vores samtale ud i radioen. Hvad siger du til det? Klargade 7. Det er 5.000 Odense, hva'? Odense C. Hvad siger du til mit forslag om at sende vores samtale ud i radioen fremover? Jamen altså, jeg tror ikke, vi kommer til at snakke sammen mere alligevel, så det... Og starten er allerede nu. Jamen, du er da velkommen. Tak skal du have, for jeg hedder Palle Bo. Fej for satan. Hej, Palle. Hej med dig, gamle ven. Ja, så har det godt, bror. Fej satan, mand. Du ender ikke, hvordan I er til at diger nu.